and the translation. Vi skal nu høre to debattanter, som jeg selv personligt har haft både i studiet og til alle mulige debatter rundt omkring i landet med stor succes. De er aldrig enige om noget, men det er det altid på en utrolig begavet og inspirerende måde. Bo Lidegaard kender I, han er forfatter, kom herop, Bo. Skribent, journalist, diplomat, tidligere politikredaktør, stadig meget skrivende og snakkende heldigvis. Morten Messerschmidt er medlem af Europaparlamentet. Der sidder du. Kom, Morten. Velkommen til dig fra Dansk Folkeparti, en af de mest lidenskabelige debattører, når det gælder politik og identitet. For tiden meget omdiskuteret, ofte holdninger, også for andre ting. I dag skal vi tale om politik og kultur. Bo, du er en gammel diplomat. Når du tænker på diplomatiets formål, og så derefter tænker på kulturens formål, er der så overhovedet noget sammenfald mellem de to? Jeg synes i hvert fald, at det er en mærkelig figur med det her tredje ben. Fordi det, som diplomatiet forsøger eller bedriver, er jo en samtale, som indimellem kan føre til en aftale. Men det er grundlæggende det, det handler om. Mens kulturen i sit væsen er forskellig, fordi den handler om en oplevelse, som ikke nødvendigvis fører et sted hen, men som netop i sin natur handler om en umiddelbar møde mellem den enkelte og et kunstværk eller et andet udtryk for kulturen. Så jeg synes egentlig, det er to forskellige ting, men derfor kan man jo godt arbejde med kultur også. Men hvorfor siger du, det er lidt underligt at kalde det for det tredje ben i diplomatiet? Fordi at diplomatiet er i sit væsen formålsbestemt. Man vil noget med det. Man vil lytte, man vil tale, man vil forstå, og man vil næsten altid gerne et sted hen i den dialog. Og det ved jeg godt, kunsten også gerne vil, men netop ikke, og det synes jeg kom rigtig godt frem tidligere også i debatten mellem udenrigsministeren og Olaf Eliassen, kunsten er jo ikke et instrument for noget andet. Det er jo ikke et redskab for at nå fra et punkt til et andet punkt. Det kan diplomatiet meget let være, det er det faktisk ofte. Betyder kultur noget, Morten, for politik og den måde, vi interagerer rent politisk med hinanden? Ja, jeg tror, jeg har en mere følelsesmæssig opfattelse end det, som... du har jo selvfølgelig også den praktiske erfaring i diplomatiet. Jeg er jo bare en luset parlamentariker. Men en mere følelsesmæssig oplevelse er det. Jeg vil give et enkelt eksempel. Som medlem af Folketinget har man det privilegium, at man til hver forestilling på Det Kongelige Teaters tre scener kan få en fribillet. Og hvis man sidder i finansudvalget, kan man få to. Det har jeg dog aldrig prøvet, bare lige for at aflive den historie. Men jeg har oplevet at sidde ved siden af politiske modstandere, som jeg kun kendte tidligere fra det politiske miljø, og som jeg afskyede. Og hvor man så har siddet i det her lukkede rum og haft en fælles oplevelse af scenisk karakter, hvor man har grinet, grædt og været ængstelig osv. sammen. Og den nonverbale kommunikation, der ligger i kunst, gør, at så er det pludselig ikke det samme menneske efter forestillingen, som det var inden. Forstår I, hvad jeg mener? At så har den fælles kunstneriske oplevelse altså transcenderet det professionelle. Og det er der, hvor jeg tror, og jeg forestiller mig også, inden for diplomatiet, at kunsten ville kunne noget. Altså, jeg synes, at det ville være fantastisk, hvis man kunne få Nord- og Sydkorea til at sidde igennem en helt Tosca-forestilling. Jeg føler mig overbevist om, at på et eller andet tidspunkt, der må både hadet, kærligheden, frustrationen osv. være i begge repræsentanter. Hvad nytter det noget? Hvad nytter det, hvis man så, hvis man bagefter mennesker. Går ud og går i krig med hinanden som nye mennesker? Jo, men vi udrydder jo ikke krig med Putin. Ja. Men det gør alligevel, at alle de formelle distancer, de sociale distancer, de falder. Og det kan godt være, at de genopstår efter forestillingen. Men musikken kan jo noget. Det at være kunstner er jo et fantastisk magtprivilegium. Fordi vi kan kun, eller jeg kan i hvert fald, jeg ved ikke, om du, hvor meget du begår dig i kunst, jeg kan kun overbevise folk med min logik og min retorik og min ord. Det kan du heller ikke. Jeg tror på en god dag, jeg har flere vælgere, end du har læsere på Lidegaard. Men det kunstneriske
går dybere ind, og derfor tror jeg på det. Vi hørte Gerd Mark tale om før. Jeg siger lige på engelsk. I say that in English, so you can understand. Gerd Mark said before that culture and politics have the same driver. It's both about emotion, really. You're talking about rationality and common sense, but in reality, no, it's not about that. No, but I believe the you are about emotion. Your politics is about emotion, just like art. Of course, it is. You can't be in politics without being emotionally driven. But my point is that culture is much more than just emotional in the sense that politics is. Yeah. That with culture, you can still reach into the emotional life of people without having a political agenda. Mm-hmm. With a political discussion, you'll always have the dubious motive because you know that, well, you're just going to turn me into a radical left wing, right? But with culture, there is no assumption of guilt, assumption of a motivation, because it's only about communicating the feelings, the experiences. Men så lad mig spørge, så nu går jeg tilbage til dansk, lad mig spørge, fordi vi snakker også om, at jeg bliver nervøs, når jeg hører politikere tale om kultur, og hvis det ikke er kulturpolitikere, så bliver det så kedeligt, når de gør det, hvis andre politikere gør det, men lige nu er der jo en debat om, hvad kultur egentlig er, og hvordan institutionerne i Danmark skal tage sig af dansk kultur, og hvad danske skattepenge skal gå til, og dansk kultur, siger Dansk Folkeparti, det er primært dansk kulturhistorie, det er det dansk bygningshistorie, det er altså alt muligt, det er kulturarv, herregård, fregatten, Jylland, det er det, pengene skal gå til. Og hvis det skal gå til kunst, så skal det gå til danske kunstnere. Det er sådan, det lyder for Dansk Folkeparti for tiden. Hvordan passer det med alt det, vi taler om i dag? Men jeg tror også, det er måske her, vi kan blive uenige, og det vil være kedeligt for os begge, hvis vi ikke gjorde det, ikke? Fordi sagen er jo det, at når man er en stor europæer, som Morten er, så kan det godt være, at man gerne vil have mindre Europa. Men det er jo ikke betydningen, det er jeg sikker på, mindre europæisk kultur. Det er ikke betydningen mindre kulturel europæisk oplevelse. Det er i betydningen mindre institution, mindre bureaukrati, mindre bøvl med fonde og generalforsamlinger og bestyrelser og den slags. Men det er ikke i betydningen mindre af det europæiske. Men så kommer så spørgsmålet, og det er jo også det, du jager nu her, Martin. Det danske og det europæiske, og det har vi jo sådan set været gennemgående tema under hele eftermiddagen, det er jo to sider af samme sag. Det vi udtrykker kulturelt er en del af den europæiske kultur, og samtidig bidrager vi med vores kultur til den europæiske kultur. Og så langt tror jeg også, vi er enige. Men der, hvor jeg fornemmer stadigvæk, at der er et skisma, og det tænker jeg, du må være den rette til at udrede, det er, når I fører, altså når Dansk Folkeparti fører kulturpolitik, så er det altid som om, at det tidligere, det hedengangne nationalt danske, er meget mere interessant og meget mere støtteværdigt, end det aktuelle danske i Europa. Hvorfor er det? Ja, blandt andet jo, fordi dine aftager i, eller ikke dine, men din symbiotiske, eller hvad hedder sådan noget, dit parti, det radikale venstre jo altså, har... Nu har jeg hverken parti eller avis, så du fornøjes med mig. Gud, er du så alene? Altså, hvis du får brug for venner, så vil jeg gerne sidde væk. Men så slet går det måske dog ikke. Nej, det radikale venstre, som jo har stået for meningsdannelsen, i hvert fald i tiden... I hvert fald fra 2. verdenskrig, men sådan set jo også før. Det er jo lidt intellektuel styrke, du lige snakkede om før. Det er i hvert fald en form for styrke, men om den er intellektuel karakter, det ved jeg ikke. Det har jo stået for en antinational dagsorden, hvor man har søgt netop det internationalistiske, det europæiske på det nationales bekostning. Og der synes jeg, det er naturligt, fordi jeg er sådan set enig med dig i definitionen, der synes jeg, det er naturligt, at nu der er et parti som Dansk Folkeparti, der så tør sige, at vi skal også være det nationale bevidst, for man kan ikke være international, man kan ikke være europæisk uden først at være national, altså først eller samtidig? Nej, sådan noget sludder. Altså, du kan heller ikke... Det er et spørgsmål. Du kan ikke være mellem enheder, uden du først er et sted. Vel, intereuropæisk. International. Så hovederne må være der,
før du kan definere mellempunktet. Så er der en dansk kultur, der er den originale, og den er så senere kommet til at blive en del af det europæiske. Jamen, det er, fordi det er jo ikke sådan, det hænger sammen. Ja, jamen, det er jeg enig i. Jo, altså, nej, det er jo netop ikke sådan, det hænger sammen. Ja, det er altså, klart, semantik. Hvornår var det, vi ikke var en del af Europa? Ja, altså, der er der ikke noget liv i Danmark under istiden. Nå. Der var sikkert en ren dansk. Det kan du gøre bedre. Det kan du gøre bedre. Ja, jamen, man er jo nødt til at stille svare dumt på dumme spørgsmål. pointen er, jeg ved selv, hvornår det ydmyger, at jeg ikke svarer på dine spørgsmål. Det er, når man virkelig har kendt hinanden længe, ikke sandt? Pointen er, at der selvfølgelig er en, siden ærtebølkulturen og længere tilbage sikkert, en oplevelse af, hvad det er at være dansk. Det er knyttet til noget institutionelt, nogle magtforhold, en følelse af at høre til. Længe før Danmark overhovedet afgrænsede til det, vi kender i dag. Så er du ret i, at de folk, jamen de er jo på et eller andet tidspunkt vandret hertil fra et andet sted. Er det ikke et sted i Afrika, livet oprindeligt opstod for mange hundrede tusind år siden? Ikke på vores brede grader. Men det ændrer bare ikke på, at udgangspunktet for ikke bare danskhed, men for alle europæiske nationalitet, identiteter, ja, det er det nationale. Og så i mødet med de andre nationaliteter opstår der noget internationalt. Eller snarere de andre kulturer, ikke? Fordi som det faktisk glemmer du udtrykt her tidligere på dagen af Niels Bohr i forbindelse med oprettelsen af det institut, hvis jubilæum vil fejre, der formulerer han jo lige præcis dette, at det danske er uadskilleligt forbundet og integreret i europæiske, uden at det af den grund bliver spor mindre dansk. Og det er jo lige præcis det, som er vel også det synspunkt, du opponerer imod. Nej, at det er jeg fuldstændig enig i. Der er jo ikke nogen modsætning mellem de to ting. Jo, altså, man kan ikke være europæisk uden først at være national. Men du kan, men at være... Jeg har men man kan det ord først. Må jeg ikke lige prøve at spørge? Men man kan bare ikke være... Fordi det handler i virkeligheden om, hvordan man går til det her. Altså, hvad er det, vi skal bruge vores energi og vores ressourcer og vores opmærksomhed på? Er det først og fremmest danske kunstnere, danske kulturfolk, at støtte dem til at komme ud i verden og udbrede kendskabet til dansk kultur og dansk kunst osv.? Eller handler det snarere om at fokusere ressourcer og interesse og engagement i kultur, i kunst, der finder sted i et dansk rum? Er det i virkeligheden de to forskellige ting, vi taler om her? Men jeg ved ikke, om der findes dansk kunst i betydningen betydende danske kunstnere, som ikke er en del af den europæiske og sidste ende den globale kunstscene. Det gælder i dag, men det har jo været tilfældet hele vejen tilbage. Store danske forfattere, store danske kunstnere, arkitekter osv. er jo en del af den globale scene, og hvis de skal gøre sig gældende der, så er det jo kun i kraft af, at de netop er en integreret del af den. Det gør dem jo ikke spor mindre danske, tværtimod. Og det at stå ved, at de er det, og det at de til sammen og sammen med alle os andre udgør noget særligt, netop lige præcis det, vi er, det er jo ikke nogen modsætning. Der, hvor jeg får et problem her, det er, når man ligesom forestiller sig, at der er først noget originalt dansk, som så at sige, gror af sig selv og er i sin egen kultur, og det møder så resten af verden, som er derude, og i det møde opstår der nogle ting. Min pointe er, de to ting vokser jo, trives, udvikles, er to sider samme sag. Jamen det er jeg sådan set fuldstændig enig i. Det var det, jeg ville have sagt, forsøgt at sige før, at du kan ikke være dansk uden også at være europæisk, men du kan bare ikke være europæisk uden også at være national. Der er ikke en europæisk kultur, der lever i sig selv, uden at være national forankret. Det europæiske er jo netop en facet af de nationale særegne. Den er summen af alle disse forskellige regionale og nationale, og præcis. Resultatet af samspillet mellem dem osv. Præcis. Det er det, der er hele pointen. Og derfor er det også forkert at stille det op sådan, at hvis man for eksempel ønsker at fremme danske sanger, eller forfattere, eller malere, eller hvad det måtte være, at det så skulle være i opposition til at gøre noget europæisk. Fordi det europæiske er det nationale. Det er det, der er hele pointen. Nej, men på en punkt. Altså, Sten Stensen Blicher for eksempel, ikke? Han er en af de mest nationale og stavnsbundne forfattere. Eller,
hvad ved jeg, Jørgen Svig Jensen. Alle dem er jo præget af internationale træk fra sin, fra sin tid. Øenslager, H.C. Andersen, altså alle guldalderforfatterne og malerne er jo præget af nogle strømninger, som de har fået ind, og som de har givet ud. Den nordiske tone inden for musikken er i sagens natur nordisk, men er selvfølgelig... Okay, godt nok. Så lad mig prøve at spørge på en anden måde. Altså, hvad er det så? Du har jo bare en ideologisk tilgang til det, hvor du ønsker at fjerne den ene del af ligningen, fordi du ønsker at fremdyrke det europæiske, og det findes ikke uden det nationale. Det er fordi, du kulturer det i dag. Prøv at høre. Nu har vi lige et minut tilbage, og vi skal lige afslutte det her. Vi er gået i gang. Hvad er det, der... Altså, er pointen i virkeligheden, hvis man ser det i sådan meget sådan idealistisk, sådan højdragende perspektiv, at for eksempel det Danske Kulturinstitut, for at nævne en fuldstændig tilfældig institution, skal bruge energi og ressourcer på god kunst og god kultur? Det er fuldstændig ligegyldigt, om Olaf Eliassen kommer fra Danmark og taler dansk osv., eller taler ærgørende. Det kunne være hvad som helst, fordi hvis man skal se meget idealistisk på det her, og se på kunst for det, det er, og kultur for det, det er, så burde danske skattepenge og danske interesser og engagement, kan også være dansk erhvervsliv, bruges på at skabe rammerne for god kultur. Punktum. Så skulle det ligegyldigt, hvem der har, hvem der laver det. For det er det, der skaber forandringer, det der skaber mellemmenneskelighed. Der er jo en pointe i, at det er det Danske Kulturinstitut. Og det er selvfølgelig, at vi ser det herfra, hvor vi står. Og det, der er intet galt i, man kan sige, forskellen af det synspunkt, som jeg repræsenterer, det Morten repræsenterer, det er jo sådan set, at man opfatter det sådan, at man står her, og dermed også i en nation og i en kultur, og ser ud i verden, og oplever verden som en del af os, og os som en del af verden. Eller om man står og ser indad, og tænker, det kan godt være, at verden ikke er til at undgå, men det er nu vigtigst, at vi koncentrerer os om det, der er herinde imellem os, fordi alt det derude er jo dybest set noget andet. Ja. Og det er jo to forskellige måder at opfatte på, hvad det vil sige at være en kultur, hvad det vil sige at være et land, hvad det vil sige at være et folk. Og man oplever det at være dansk, det at være national, som at være national i konteksten, eller man oplever det som det, der er. Du gør dig selv negativ og afhængig af noget, der ikke findes i din retorik. Det synes jeg altså må være problematisk, især for en så intellektuel karakter som dig. Jeg har da aldrig nogensinde sagt, at dansk kulturliv skal fuldstændig afsondres og lukkes inde, eller være indadvendt, eller hvordan det var. Men naturligvis skal vi da sørge for, at de offentlige kroner, vi forvalter, jamen de skal først og fremmest bruge på at fremelske de folk, der nu engang kommer ud af bare det vores... Jamen, det er da en del af det, det kan man ikke tage fra dem. Vi skal jo ikke lægge en skræddersyet plan for, hvordan de skal forvalte pengene de næste 60 år på deres arbejdsliv. Men Morten, bare et sidste spørgsmål. I lægger jo vægt på, at pengene, om det så bliver brugt på den ene eller anden måde, skal rettes mod kultur, historie, historisk national identitet, og mindre på kunst, det er sådan mere... Gør vi det? Ja, det gør I. Det er deres kulturoplæg i år. Pengene skal tages fra Jylland og Fregatten Jylland. Ja. Eller vil du sige, det er glimrende, bare Fregatten Jylland kommer ud og sejle både, igen? Her kan han både få accentueret sit had mod forsvaret og mod historien, ikke sandt? Hvad er spørgsmålet? Hvis alt det, du siger, er rigtigt, og det lyder rigtigt, er det også som om, du mener det. Hvorfor er det så, I siger, at pengene skal bruges på ting, som bliver herhjemme, altså kultur, godt, historie? Prøv at høre, bare for at give nogle konkrete holdpunkter, ikke? Et konkret holdpunkt. Okay. H.C. Andersen, Carl Nielsen og Jørgen Reuter er alle sammen fantastiske repræsentanter for dansk kultur internationalt. Men de var jo aldrig blevet til noget internationalt, hvis ikke vi havde valgt at prioritere dem nationalt. Og det er det, der er hele pointen. Nogen H.C. Andersen er kun først meget sent med offentlige midler, men med mæcener, der så hans talent, Carl Nielsen det samme, og Jørgen Reuter går ud fra en del offentlige midler. Det kan også være alle mulige andre repræsentanter. Det er bare det, der er min pointe. At hvis vi i Danmark ønsker at fastholde en elitær position inden for det kulturelle liv globalt, så er vi nødt til at dyrke det op her, for det kommer der ikke andre at gøre. Og derfor duer det ikke, at udgangspunktet er, at vi skal bruge danske støttekroner på alt muligt rundt omkring i verden. Vi er nødt til at sige, hvor er det, vi kan gøre sublimt globalt her? Mm. Og derfor skal vi fokusere på det nationale. Eller støtte des møde med andet sublimt ude i verden. Ja, men det bliver og jo det er lige præcis det, Kulturinstituttet går ud på. Ja, og jeg elsker okay, godt. Tusind tak for det, begge to. Giv begge to en hånd. Okay, folkens. Super. Det er godt. Vi ses snart igen.